Aarhus Festuge åbner. Fredag er der fest i de aarhusianske gader, da Aarhus Festuge skydes i gang. Dronning Margrethe åbner festugen, som i år fejrer 60 års jubilæum. Festugen løber frem til på søndag i næste uge. Jeg tror, vi kommer til at se en nyfortolkning af noget Thomas Helmig-musik. Så vi er sådan lidt spændt på, om vi overhovedet kan kende originalerne i det. Men glæder os til at se, hvad det kan være for noget. Jeg er jo meget nysgerrig selvfølgelig på, hvad der sker med de her sange. At der er en meget stor elastik i nogle af de her numre. De kan faktisk tåle at blive rykket ret kraftigt i. Og det havde jeg egentlig også håbet mig, det der måske. Det er i hvert fald det, jeg har hørt her. Og så synes jeg bare, at de er skide dygtige. Groovy og visuel rejse. Gæsterne i Aarhus Teater skal nu se teaterkoncert Thomas Helmig, der beskrives som en groovy og visuel rejse ind i Thomas Helmigs varmblodede sangunivers. Bag teaterkoncerten står instruktør Nikolaj Sederholm og musikalsk arrangør Kåre Bjerkø. Thomas Helmig har til Aarhus Teaters hjemmeside udtalt, at han betragter det som en kæmpe ære, at teatret har valgt at bygge en forestilling på sangerens musikalske univers. Jeg ved ikke, om man kan knibe sig i armen og klappe sig selv på skulderen på én gang, men det er lidt sådan, jeg har det, lyder det fra den 60-årige sanger og komponist.